Hej. I den her video der vil jeg egentlig bare bruge min tid på at præsentere den kommende videoserie, hvor jeg vil behandle Porter's Five Forces, som jeg har tegnet op på tavlen bag ved mig. Porter's Five Forces består jo af fem elementer, de fem forces. Vi har herover har vi leverandørenes forhandlingsstyrke, vi har kundernes forhandlingsstyrke, vi har risiko for indtrængere, vi har risiko for substitution. De her fire elementer, de har en relativt kraftig påvirkning på konkurrencesituationen på det marked, en virksomhed befinder sig. Det ved I måske allerede. Men det, jeg vil bruge min tid på i de næste kommende videoer, det er at tage det økonomiske blik på, hvordan virksomheden bliver påvirket. Hvad er det, der bliver påvirket? Hvorfor er det, at virksomheden bliver påvirket af de her elementer? Og hvorfor er det, konkurrencen på markedet bliver påvirket af de her elementer? Så i stedet for at tage det hele i en lang video, som kunne være forfærdelig lang, jamen så har jeg valgt at dele det op i nogle mindre bidder, som kommer her. Jeg starter med leverandørens forhandlingsstyrke, og så kan man ellers se, går jeg til kundernes forhandlingsstyrke, risiko for substitution, risiko for indtrængere, og til sidst, der kigger jeg på konkurrencen på markedet. Det er fordi, som jeg sagde, det er det sidste, man beskæftiger sig med. De andre kan man behandle hver for sig, men den her, den skal man have de andre elementer analyseret færdigt, før du kan lave en analyse af.